Undersøgelser viser, at hvis gennemsnitshastigheden på en vejstrækning øges med 1%, ja, så stiger antallet af trafikdræbte på strækningen med 4%. Så vi har altså her at gøre med to variable, gennemsnitshastighed og antal trafikdræbte, hvor en procentændring i den ene variabel resulterer i en procentændring i den anden variabel. Og den type sammenhæng kan beskrives ved hjælp af en potensfunktion. Og vi skal se på nogle egenskaber ved potensfunktionen. Hvis vi tegnede en graf for sammenhængen imellem gennemsnitshastighed og antal trafikdræbte, ja, så ville vi se, at når x-værdien, altså gennemsnitshastigheden, blev 1% større, ja, så ville antallet af trafikdræbte blive 4% større. Og det er ligegyldigt, hvilket udgangspunkt vi ser på, altså hvilken udgangshastighed vi betragter. Og det viser sig, at den her type sammenhæng kan beskrives ved hjælp af en regneforskrift af den her type, hvor y altså er lige med en konstant b gange med x opløftet i en eksponent a. Så vi har altså igen to konstanter a og b, ligesom i de lineære funktioner og i de eksponentielle funktioner. Men formlen er anderledes. Generelt kalder vi de funktioner, der har en regneforskrift af typen y lige med b gange x i a, hvor tallet b skal være positivt, og a kan være et hvilket som helst tal, positivt, negativt eller 0. Den slags funktioner kalder vi for potensfunktioner. Vi vil også kræve, at x er positiv. Vi kigger altså kun på positive x-værdier. Og det er fordi, vi kommer i problemer, hvis x er negativ, og a for eksempel er en halv, eller hvis x er 0, og a er minus 1, så kommer vi i problemer. Det kan man selv lige prøve at tjekke efter, hvad det betyder. Så x skal altså være positiv. Nu vil vi kigge på, hvad konstanten b betyder for grafen, eller for funktionen i det hele taget. Og der vil jeg se på, jamen, hvad sker der, hvis jeg sætter x lige med 1 ind i regneforskriften. Ja, så står der, at y er lige med b gange x i a, og x var jo 1, så det er 1 i a. 1 opløftet i en hvilken som helst potens, det er jo bare 1, så der står altså b gange 1, og det betyder altså, at y er lige med b. B gange 1 er jo det samme som b. Og hvad betyder det? Ja, det betyder, at hvis jeg kigger på x lige med 1, så vil den tilhørende y-værdi altså være b. Så man kan sige, at b er en slags begyndelsesværdi. Det er ikke der, hvor x er lige med 0, fordi det duede jo ikke. Vi forudsætter jo, at x er positiv. Men det er, når x er lige med 1, så er y-værdien lige med b. Nu har vi set på, hvad b betyder. Og lad os så se på, hvad eksponenten a, den anden konstant, hvilken betydning den har for funktionen. Hvis a er negativ, så viser det sig, at funktionen er aftagende, og grafen får en form som den her, hvor grafen nærmer sig x-aksen, når x bliver større og større, men vi kommer aldrig ned og rører ved x-aksen. Og tilsvarende her, når x nærmer sig 0, så bliver y-værdierne større og større, men vi krydser aldrig y-aksen. Hvis a ligger mellem 0 og 1, så får vi en voksende potensfunktion. Den bliver ved med at vokse, men væksten bliver langsommere og langsommere. Og hvis a er større end 1, så får vi også en voksende potensfunktion, men her er væksten hurtigere og hurtigere. Den bliver større og større. Den bliver meget stejl, grafen her. Herover der bliver grafen mindre og mindre stejl, og her bliver den mere og mere stejl. Og så har vi grænsetilfældene, når a er 0 og når a er 1. Og lad os prøve at kigge på dem, hvad der sker der. Hvis a er lige med 0, ja, så får vi en regneforskrift, der hedder y er lige med b gange x i 0. Og x i 0, et hvilket som helst tal i 0, det er jo 1, så det er altså b gange 1. Og vi får altså regneforskriften, at y er lige med b. Og det er jo den situation, vi har her. Vi har en konstant funktion, hvor
den konstante værdi er b. Og lad os se på, hvad der sker, når a er lig med 1. Vi sætter ind i regneforskriften, så står der, at y er lig med b gange x i ente. Og et tal i ente, det er jo bare tallet selv, så det er bare b gange x. Så vi har altså en regneforskrift, y er lig med b gange x. Og det er den situation, vi har herover. Det her er jo regneforskriften for en lineær funktion, hvor konstantleddet er 0. Svarende til, at grafen skærer hernede. Hvis vi kunne forlænge den, så ville den skære her i 0. Og hældningskoefficienten er b, det vil sige, at vi går 1 ud, så går vi b op. Ja, så det var lidt om betydningen af a. Hvis vi kender to punkter på grafen for en potensfunktion, her har jeg markeret det som x1, y1 og x2, y2, ja, så har vi faktisk oplysninger nok til at finde hele regneforskriften. Så det minder altså lidt om de lineære funktioner og eksponentialfunktionerne. Der kan vi jo også beregne regneforskriften, hvis bare vi kender to punkter på grafen. Og for potensfunktioner, der har vi den her formel til at beregne a. Og den kan også skrives på en lidt anden måde. Man kan også skrive den på den her måde. Det er i virkeligheden den samme formel. Man kan bare skrive logaritmen sammen. Logaritmen til x2 minus logaritmen til x1 kan skrives på den her måde og tilsvarende herop. Så man kan altså vælge at bruge den her formel eller den her formel. Det giver det samme resultat. Og ligesom i det lineære og eksponentielle tilfælde, når først man har fundet a i regneforskriften, ja, så har man jo en halvfærdig regneforskrift, og så kan man tage et af de kendte punkter og sætte ind her på y's og x's pladser, sammen med den a-værdi, man har regnet ud, og så har man en ligning, hvor den eneste ubekendte er b. Og når man løser den og har fundet b, ja, så har vi regneforskriften, fordi så har vi både a og b. Potensfunktioner har en helt karakteristisk vækstegenskab, nemlig at når x-værdien vokser med en konstant procent, ja, så vokser y-værdien også med en konstant procent, eller den kan eventuelt også aftage med en konstant procent. Og det kan jo formuleres ved hjælp af fremskrivningsfaktorer, fordi når man lægger procenter til eller trækker procenter fra, ja, så gør man det jo ved at gange med fremskrivningsfaktoren. Så hvis vi altså tager udgangspunkt i en x-værdi x1 og lægger en procent til, det vil sige ganger med en fremskrivningsfaktor fx, så kommer vi hen til en ny x-værdi. Og det svarer til, at y-værdien y1 bliver ganget med en anden fremskrivningsfaktor fy, for at nå frem til den nye y-værdi y2. Og hvordan er sammenhængen imellem de her to fremskrivningsfaktorer, altså fremskrivningsfaktoren for x og fremskrivningsfaktoren for y? Ja, det viser sig, at der er den her sammenhæng, at fremskrivningsfaktoren for y, den kan beregnes som fremskrivningsfaktoren for x opløftet i potensen a. Og det a her er det samme som det a, vi har i regneforskriften for potensfunktionen. Vi kan også udtrykke det ved hjælp af vækstrater. Fremskrivningsfaktoren for y, det er jo det samme som 1 plus vækstraten for y. Og fremskrivningsfaktoren for x er det samme som 1 plus vækstraten på x'erne. Og det fører os tilbage til vores indledende eksempel med sammenhæng imellem gennemsnitshastighed og antal trafikdræbte. For her fik vi jo at vide, at hvis gennemsnitshastigheden øges med 1%, det vil sige, det er jo x, hvis x øges med 1%, ja, så øges antallet af trafikdræbte, som jo altså er y, med 4%. Så det kan vi altså skrive, at fremskrivningsfaktoren på x'erne, den er 1%. Det må altså være 1 plus 1%, det er 1,01. Og fremskrivningsfaktoren på y'erne, den er 1 plus 4%, så det er altså 1,04. Og vi har jo lige set den her sammenhæng mellem fremskrivningsfaktoren for y og fremskrivningsfaktoren for x. Og det kan vi jo bruge til at beregne konstanten a i potensfunktionen heroppe. Vi kan jo indsætte 1,01 på fx plads og
1,04 på FY's plads. Så vi får altså 1,04 er lige med 1,01 opløftet i vores ukendte A. Og her har vi en ligning, hvor A er ukendt, og det er en eksponentiel ligning, fordi A optræder som eksponent, så vi skal have fat i logaritmeværktøjet. Men hvis man løser den her ligning, så får man, at A er lige med logaritmen til 1,04 divideret med logaritmen til 1,01, og det giver 3,94. Så i vores eksempel, der svarer det altså til, at sammenhængen mellem gennemsnitshastighed og antal trafikdræbte kan beskrives ved hjælp af en potensfunktion, hvor eksponenten A har værdien 3,94. Hvis vi også skulle finde konstanten B, så ville det afhænge af den helt konkrete vejstrækning, og der måtte man få nogle data for, hvor mange trafikdræbte der var der.